nu skal vi i gang med at lave en operation, altså noget graduleringskort. Så trykker vi på operation, og så trykker vi på zonation der. Og så vælger vi det kort, vi har lyst til, og det tager NDI for eksempel. Og så kører jeg den lige. Så finder vi ud af her, hvad er det egentlig, vi skal købe ud? Er det liter per hektar eller kilo? Der bruger vi så i såsag, så det er kilo per hektar. Så nu har vi en masse kasser her. Og så skal vi finde ud af, hvor store sektioner er det, vi har, eller hvor stor såmaskine, eller hvad det er, vi kører på. Og det er jo en 3 meter såmaskine. Men det vi ligesom, der er nemmere det at starte med, det er lige at få de her rækning med, så fordi det er jo en fordel, at de celler her, de passer på samme linje, som det vi kører med. Så det kommer til at passe i forhold til såmaskinen, at den ikke skal køre ind i 2 zoner på samme tidspunkt. Så for at rette dem her til, så de passer i forhold til linjerne. Og det er en fordel lige at gøre cellerne store, så ændrer vi på den her rotation der. Og så kan I se, hvordan det lige pludselig, de rykker sig lidt til. Og til sidst her, så er det nemmere, i stedet for at trække på den linje der på skalaen, så skrive tallene. Og så kan man præcis få det til at sådan passe sådan på det tidspunkt der. Og så skruer I bare ned i størrelsen, altså indtil vi rammer de sektioner, vi kan køre med. I det tilfælde så 3. Det er igen bare skrive tallene, det er altså hurtigere. Og så det vi så skal være opmærksom på nu, det er, at vi ligesom starter ude på kanten af. Så det er jo med at få den her højeste tårn, eller vertikale linje, rykke den ind, så det passer. Og nu kan vi se, at han er i bunden, jamen der har vi igen lidt, så må vi lige ændre lidt på rotationen igen her, hvor vi rammer ind. Og det er altså lige at arbejde lidt frem og tilbage. Hvis man ikke har styr på det her, jamen, så gør det jo bare, at vi kommer til at køre i 2 sektioner ad gangen. Og så vil den lige pludselig arbejde ud fra, at maskinen den kommer til at arbejde i 6 meter sektioner, i stedet for de 3 meter, som vi også kunne køre på. Så det er altså vigtigt, at man lige bruger tiden på at få det rettet til her. Og så trykker vi bare på generate, og så kommer vi over nu, hvor vi lige kan skrue lidt på de her skalaer igen. Og det er sådan en fordel bare at få skruet dem godt op, så vi kan se, at der er næsten det hele er med. Ikke sådan, hvor det bare helt er grønt, men få nu op, sådan at vi kan arbejde med det. Så trykker vi er der. Altid blå for videre. Og så er det sådan lidt mere ondt i, det er jo så i hjørnet, vi kan se på det her, og det er altså ikke så væsentligt, så sæt den på en eller anden vilkår til 50%, det er fint. Så er det, hvor stor antal zoner skal vi arbejde med. Jeg synes, når vi så her, jamen, så er det fint at køre med 7. Og så kan I se, prøv at lege jer frem til det her med at dreje på dem. Altså, hvor detaljeret skal det være? Hvor store skal zonerne være? Skal I udskifte mod, eller skal det være lidt? Det er igen for bare lige at kigge lidt på det og trække lidt i det her. Og når man så synes, det er godt, så går man bare videre igen over i højre side der. Og så nu har vi ligesom de forskellige zoner. Så det næste, vi gør her, det er, nu skal vi ved at træde på den her spilletid, så kan vi se en kort ind bagved. Hvordan var det egentlig, hvordan passer det i forhold til de ting, vi kan se på det individkort? Skal vi have reguleret noget til, eller hvad med det, vi så ud i marken? Skal vi så have tegnet noget anderledes ind? Og det er jo det, når vi har så gået tur i marken og kender marken, jamen så ved vi, hvad det er, der skal gøres anderledes. Men for eksempel, så synes jeg, at det giver god mening, at hele foråret, det får lidt ekstra. I stedet for, at det kun er en vis område. Men så trykker vi på den farve, vi gerne vil have til, og så tager vi penslen der. Og så kan vi ligesom tegne det hele over. Og så kan vi igen lige trække på det og se, hvordan det kører igennem. Og her kan man så vælge nogle forskellige farver her. Det er det område der, det vidste vi. Det er faktisk lidt tørre eller rødere end det andet. Og så kan vi gøre det til en anden farve på det. Og så læg mærke til de genveje, vi har, der står ude på højre side der. I stedet for at man sådan kører op og ned her i visibilityen, jamen så kunne man jo trykke på space. Og så kan vi se her ned igennem, der er også et område, hvor vi kan se, at jamen det er faktisk egentlig, det er lidt for rødt, så der går jeg ind og regulerer igen. Så hele tiden det der med at huske tilbage på, hvad er det egentlig, vi så ude i marken, og hvad er det egentlig så, vi synes, at der er rigtigt. Fordi igen her, der er for eksempel de kørespor, og de kørespor håber vi jo på, at ikke bliver lige så slemme næste år. Så er de noget ret så let, så indskrænker jeg altså lige dem lidt, så vi ikke så en stor mængde ud.
Og hernede i enden, der har vi igen et tydeligt eksempel på, at marken ændrer sig, og det igen fordi jeg kender marken, så ved jeg, at det hjørne, vi kunne se oppe i toppen der, og her der er en lille plet, og den vil jeg gerne have så lidt mere ud, for jeg synes, det var voldsomt, at man kunne se der. Så der har jeg gjort pinsen, der er lidt mindre ved at trække på den. Så for eksempel det hjørne, vi har her nu, jamen der vidste jeg, at der var, hvor før havde der været sået vårbyg i stedet for vinterbyg, og der har været større mængde planterester tilbage. Og det har så gjort, at der var dårligere fremspiring der, frem for på resten af marken, fordi halmudmulning var dårligere. Så der går jeg ind og tegner over og siger, jamen det tror jeg på, at vi har rettet op på til næste sæson. Så derfor tegner jeg det væk med det samme. Og derfor er det jo en klar fordel at gøre det her, når vi kender marken, og vi har været i gang. Så vi kan huske alle de detaljer her. Hvorfor er det egentlig, det står, som de gør? Og regner vi med, at det gør det samme næste år? Og så tegner jeg til og tegner fra der. Og hvis det er det hele bagved, man gerne vil have, så er det jo bare at tage væk, og så farvelægge det indover igen. Der var faktisk lidt en lav plet. Den tror jeg ikke helt væk, så den får sgu lige lidt ekstra her. Og det er jo en overkørsel rundt om der, hvor der kører lidt mere i det. Det tror jeg igen på, at vi kan gøre det anderledes. Og så får jeg, ja, det synes jeg lige, det skal have lidt ekstra, så det får sgu lige en streg der. Der kommer jeg lidt flankt ud, så er det bare at trykke tilbage, og så prøve igen. Der er ikke nogen sådan smart måde, man lige kan lave nogle streger, og så tegne efter dig. Så det er altså lige lidt med, være lidt nænsom med hånden, og så kører lige stille igennem. Og så de steder, hvor vi kan se det der, og der var faktisk et område der, hvor jeg synes, men der stod det faktisk ikke godt. Der var ikke nogen grund til, at det ikke skulle gøre det. Så får det sgu også lige et tak højere. Eller. Nu skal vi så finde ud af, hvor meget udse skal vi bruge på de forskellige zoner. Vi har jo 7 forskellige zoner, og til det her, der bruger vi et Excel-ark, jeg har lavet, der ligger inde i en Teams. Og der kan vi se, at jeg har lavet til 7 zoner, og så har vi en god, mild og dårlig. Og det vi så gør, det er, at vi går over i vores udsættelsesberegner her, så vælger vi os afgrøde, og det er jo vinterbyg. Og det har vi jo selvfølgelig så et rigtigt tidspunkt, og det kan vi jo se her, når det er sådan optimalt. Og det er omkring den 16. vi så det. Så vælger vi såbæs kvaliteten, og nu vælger vi først den gode såbæs. Så det er såbæs kvaliteten, den er god. Og jordtypen, jamen den er mild her. Og så 1000 vægten, det var 50. Husk det. Og det giver så, at vi skal så 164 kilo per hektar. Det skriver vi så ind herovre. Det er god. 164. Og så kan I se, at nu kommer der allerede en indeks her. Det kan ikke bruges noget, før vi er færdige. Så går vi tilbage i udsættelsesberegneren. Så skal vi finde ud af, der hvor det er normal. Der er så igen, kan vælge så en normal såb. Og det er stadigvæk min jordtype, og det er samme grundstørrelse. Og det er 282. Det skriver vi så også ind til en mil. Og så går vi over, og nu skal vi så finde ud af, hvor det står ringe, der hvor vi har hævet vores udsætning. Og det er jo typisk fordi, at det er en dårlig såbe, og det er typisk på skrænterne. På skrænterne, der er det jo også, der er jo ikke mil jord med, der er jo lige pludselig svær jord. Så nu gør vi altså tingene rigtig ringe her, dårlig spænding. Og det giver det så noget højere igen. Så er det 137 kilo. Dem skriver vi så ind her igen, 137 kilo. Så nu har vi fået alle de indekser her, de forskellige zoner, hvor meget skal de hver zone give i forhold til, at vi synes, at jamen, det er et dårligt såbe, og det er en svær jord hernede, hvorimod det er en mild jord med et godt såbe heroppe. Og så dem skriver vi så bare ind i GapGod, i Pix82, og herover, og så skriver vi de forskellige ind. Hver zone her, det får så et tal, så skriver vi det ind derefter. Og der kan man jo bare dele sin skærm på den måde her, over til sin, så trykker vi på Windows-tasten, og så til venstre, så skriver vi bare tallene ind.
Og det skal man huske til omvendt. Så 237 i den første, 219, 200, 102. Sådan. Så har vi så regnet ud. Nu har vi så fået det. Nu er reverseringskort allerede færdig. Der står her omkring, at hvor stor areal er, og hvor mange kilo frø skal vi bruge i alt, og det er jo en god idé at holde op mod, har vi hurtigt hjemme, så må vi jo regulere efter det. Og så medium rate, altså hvad er vores gennemsnitlige udsætningsmængde. Og det er egentlig